fans. Respekt. Dialog. Følelser. Sammenhold. Fodbold er for alle. Husk respekten. Jeg hører også lidt om, at du har en tatovering bagpå. Hvad siger den? Hvor har du hørt det hen? Der er nogen, der slader. Ja, men det var lige... det var dagen før mit bryllup, hvor vi lige... var nogle gutter, der skulle ud og fejre, at jeg skulle giftes. Så fik vi nogle øl, og så tænkte vi, det var da en meget god idé at få en tatovering på røven, hvor der står husk hyggen. Så det var vi sådan fire gutter, der fik, og min kone er ikke helt tilfreds, men hun sagde trods alt ja. Så. Altså ja, jeg kan godt lide sådan det lidt stille liv, og vi bor jo også ude i Ugelbølle på Djursland, så der går det i hvert fald heller ikke stærkt. Der er nogle traktorer engang, hvor man lige skal vente på, men altså, ja, de kan godt lide at tage det stille og roligt. Det er nok meget rigtigt at gå nogle lange ture og sådan noget i naturen, og sådan, det har jeg det godt med. Men man bliver i hvert fald glad for at komme tilbage til Danmark, og for det er det, man lidt glemmer, at fodbold er jo også mange andre ting. Altså, det er jo sammenhold og omklædningsrum, snak og diverse ting ude for banen. Altså, det er jo også derfor, man spiller fodbold. Og det må man ikke glemme, bare fordi der kommer lidt penge i det. At det drejer sig også om at have det godt med de andre gutter. Og det gør det i hvert fald ikke, når man kommer så et sted hen, som til Tyskland. Der er det kun på banen, det foregår. Og der er vi måske lidt privilegeret i Danmark, men det kan jeg meget godt lide. At der er lidt andre ting også, man kan snakke om end bare fodbold. Og kan man så det her i Silkeborg, altså hygger man også lidt her? Ja, det synes jeg. Jeg synes, de er gode til at huske køkken. Men på banen, der bliver der gået til den, og det skal der også. Og så når vi kommer ind her i omklædningsrummet, så kan vi snakke om de værste ting, så det er fint.